Og til et kig på en af søndagens aviser. Det konservative Folkeparti markerer sig ikke godt nok, mener halvdelen af partiets vælgere, ifølge en undersøgelse fra Gallup, og det skriver Berlingske Tidende altså i morgen søndag. 46% af de adspurgte svarer nej på spørgsmålet, om de konservative har profileret sig skarpt nok i regeringen. Undersøgelsen viser samtidig, at knap hver femte af de konservative mener, at partiet har klaret sig dårligt i det første år i VK-regeringen, og partiformand Bent Bentsen afviser kritikken. Sådan faldt ordene på denne lørdag aften i Deadline. Jeg er tilbage i morgen aften til sædvanlig tid. Fortsat god weekend. Hvis du på noget tidspunkt synes, at jeg går over stregen i det her interview, så er der en lineal her, og så kan du simpelthen bare altså, give mig et rap over fingrene, hvis du synes, at den ligger altså her. Ikke? Ja, det tror jeg ikke, jeg får brug for. Nej, men jeg tror heller ikke, det bliver aktuelt. Okay. Og jeg vil godt starte med at spørge dig, hvad går kritiske licensbetalere ud på, dit højorienterede svin? Hvad siger du? Ja, måske. For han har alligevel brug for linealen, for Bertelsen har umådeligt svært ved at styre sig lige om lidt i de uaktuelle nyheder. Senere er det i et kontorarkiv, at der kommer spændinger imellem to mennesker, dog af en mere kærlig karakter. Nothing happened. Nothing. Nothing. Absolutely nothing. Ish. And I just thought I could kiss this man. And did you? Well, you know how sometimes you just don't. No. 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 Jeff møder sin nye kollega i arkivet, og et eller andet bliver sat i gang. Se med i komedieserien Kobling 2350. Og lørdag aften slutter med lidt forskud på julen som end, når Anders og Varney tilbyder tjek på traditionerne 20 minutter over midnat. Men først horrible, utrolige, men stort set sande nyheder med Michael Bertelsen, manden, der bærer sit jakkesæt med uaktuel ynde. God aften og velkommen til jazznyhederne. Ja, vi skal høre nyt fra jazzens verden. Bebop, swing, cool jazz, fusionsjazz, jazzballet og... Ja? Ikke jazz? Nej. Heller noget med dyr. Okay. God aften og velkommen til DR2's nye hestemagasin